Hanne Karlsson, hvor lang tid har du været her på markedet? Jamen, jeg har været de sidste 3 år. Jamen, hvad er det, der gør, at du har lyst til at være her? Jamen, du møder mange nye mennesker, og jamen, så er der lidt handel, og så snakker du med den, så snakker du med krammerne. Det er jo ikke kun kunderne. Du snakker også krammer og indbyrdes, og til sidst, så kender du dem. Du og mig, altså de krammer, der kommer, hej, og kommer du i år igen, og alt sådan noget. Og det er jo det hyggelige ved det. Hvad er det, du sælger her? Jamen, jeg sælger alt fra nisser til gamle ting og tasker og alt. Tupperware. Jeg har mange ting. Kunne du tænke dig at komme tilbage igen næste år? Ja, helt bestemt. Det kunne jeg. Hvad gjorde du kommer til første år? Hvor har du hørt om tarmarkedet henne? Jamen, jeg har simpelthen set i avisen, der var tarmarked, og så kørte jeg op og kig. De første par gange, der var jeg bare gæst her. Og så tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så ringede jeg bare til Otto og fik en stand. Så. Tak skal du have. Du må have en god dag. Ja. Tak i lige måde. Jeg står her sammen med Otto Poulsen, der er markedschef. Hvor lang tid har du været det, Otto? Det har jeg været i 29 år. Jeg har så ikke været markedschef alle årene. Jeg startede som lydmand, så er jeg så avanceret. Men de sidste 15-20 år, der har jeg stået for det. Så begyndte man at kalde mig markedschef lige pludselig. Hvordan kan det være, at du interesserer dig sådan for markedet? Jeg ved det ikke rigtigt, men det startede med, at jeg var lydmand her på Tarmmarked, og der var højtalere hver gang. Så har det udviklet sig. Så kunne jeg godt mærke, at det er jo et helt specielt liv med de krammer. Og så blev jeg betaget af det, og så fortsatte det. Og så kører det sådan. Nu har du en hel masse derhjemme selv. Tager du rundt på andre markeder også? Ikke så meget mere, for det er svært at have tid til det. Men en gang imellem, så man er jo en gammel cirkushest. Så skal vi altså afsted. Det er også dig, der afholder det, der kaldes lyne-lopperne, er det ikke? Ja, lopper i Lyne. Ja. Vi har en nedlagt landbrugsejendom syd for Lyne. Og der er vi ved at køre et marked op. Der så er noget helt andet i weekenden. Det er meget sjovt at prøve kræfter med, fordi det er noget helt andet end en marked i Tarm. Så, og jeg har fået henvendt så mange steder fra, om jeg vil lave marked, men jeg har begrænset mig. Var det din idé, at de alle sammen skulle danne Skandum-style her i dag? Ja, det var det faktisk. Og da jeg forelagde det for Handelsforeningen, som står bag markedet i Tarm, der sagde de bare, ja, gør det, hvis du synes, det er sjovt. De anede ikke, hvad det var, de sagde ja til. Hvordan kom du i tanke om, at vi skulle prøve det af? Det er de lange vinteraftener, hvor det gik galt for mig. Jeg sad og kiggede på YouTube, og så jeg, at man rundt omkring laver irstans og ting og sager. Og at man har lavet det på banegårde og i lufthavnen, så tænkte jeg at lave det på Engvej i Tarm med skoleelever. Hvor gik det så, som det var planlagt? Nøjagtigt. Jeg stod op klokken 3 i nat, for jeg kunne ikke sove længere. Jeg var rystende nervøs. Jeg synes, jeg havde tjekket på alle forskellige ting omkring afspæring og logistik og det hele. Men jeg tænkte, der var noget, der skal altid være et eller andet, der svigter. Det har der så bare ikke været. Det er simpelthen kørt som fod i huse, og de 3 skoler og skolelærerne har simpelthen været guld værd. Så du kan simpelthen gå i seng med god samvittighed i aften? Jeg skal vist nok have en eftermiddagssøvn, der siger spar 2 til det hele. Så må du have en fortsat god dag. Tak skal du have.